Hallo, hvad sker der? Hvorfor kan jeg komme ud? Stærk shit, det der. Hvordan kommer jeg ned? Fuck, det er sindssygt. Oh my god. Fuck, det er sindssygt, det der shit. Åh, ja. Ej, kom nu, I to mongoler, mand. Hvordan kommer jeg ned? Stig tilbage, tilbage. Jeg kan ikke gøre det. Nej, du skal. Bag dig. Tilbage. Hvordan kommer jeg ned? Nej, to. Hvad fuck laver I to? Oh my fucking god. Oh my fucking god, hvor er I dårlige, mand.